Lige der noget. Så skud, så skud. Der er sgu da ikke nogen lammy herinde. Nu vil du have en ekstra AK. Jeg har en military backpack. Jeg vil godt tænke mig den. Om der har en ekstra hjelm, måske. Ja, jeg har en ekstra hjelm lige her. Det kan jeg på jorden. Ja. Jeg har brug for en military backpack. Ellers tak. Så ligger jeg den lige her. Ja, så ikke. Nå, hvor går vi hen? Jeg kan se om... Har vi lootet det hele? Ellers så vil jeg anbefale, at vi gør det. Og se om der er flere. Ja, jeg vil lige se om de andre stadig er her. Er det jer? Ja, et godt. Der er en død her, der er en tilbage her. Ew. Fik I ham, der er sprayet, eller hvad? Ja. Super. Jeg har ekstra endnu. Der er også en ekstra her. Ja, det er blevet ude. Snakker. Der er en, der snakker her. Hallo? Hallo? Jeg sidder inde på et eller andet fucking toilet, og så one-pumper han egentlig om lidt. Ja, han gør også. Han er død, han er død, han er død. Åh, nice. Jeg synes bare ikke, han hed det der. Det var bare revolver, jeg ved ikke, hvad fanden med. Ja, jeg synes, der var en anden en også. Ja, det var det. Har I lootet hele lortet, mand? Ja. Der er ikke sådan. What the fuck? Er jeg på? Jeg nåede lige at kigge på noget loot, så var det fandme væk. Sig bare. Mange for regler, der sidder der. Ja, Gør de også bare, men de sidder bare i de her busser og venter lige. Åh. Hvor mange er der tilbage med de? Må du have nogle AK's, der ligger 2 nede i huset. Okay. Så vil du have en armbryst. Var der nogen, der lootede ham herovre? Nej, Skød tak. herovre? Ja, men jeg har lootet en af dem, tror jeg. Benji, jeg er rang... Hvad fanden er det hedder? Hvem er det? Diamond, mener jeg det hedder. Hvem var det? Du ikke... Nå, men der er en, der er en, der joinede. The only dragon. Dværgen. Goddag. Dværgen, ja. Goddag. Undskyld. Goddag. God aften. Hedder det nok. Vi skal nord, venner. Jamen, jeg skal nu ja, okay, vi skal derop i sådan. Kona. Den forkerte vej. Modsat vej, dreng og piger. What? Nej, det var der ikke nogen, der gad. Hvad siger vi? Vi skal nordpå. Nordpå. Render mig. Rand for helvede! Hvad med dig, Benji? Hvad rang er du? Hvad for jeg har hurtigt skoene på. Det var tak. Ja. Hvordan så vi ses? Vi Jeg rejser. kommer efter dig, mand. Du løber bare til, eller hvad? Hvad sker der? Hvad? Ja. Sikkert. Ja. Jamen, vi ses. Sådan, Benji. Bare løbe... Bare løb lige nord, tænker jeg. Farvel. Har du fundet din automatisk løbeknap? Ikke tech freak, det var Nej, jeg har ikke fucking fundet den, nice. den er ikke irriterende. Jeg kan smøre mine fingre på Nice job, du har, hvis du bare kan sidde og se stream, man. Fuck det. Det arbejde vil jeg også have. Hvis jeg kan streame samtidig med, at jeg er på arbejde, så vil jeg også det. Det er den nye. Hver dag. Bare være direktør. Det er rigtigt. Ja, så. Jeg tjekker lige den her campingplads over, tænker jeg, skal vi ikke? Vi skal op mod et eller andet. Camping Vi fortsætter lige ud nu her, så kommer vi til et eller andet camp noget. Gør vi ikke det? Ja, lad os gøre det. Hvad med det der Salty Tier Lake ved siden af? Der er sådan et hus, et eller andet. Måske vi kommer derover. Ja, lad os bare løbe lige ud der. Det var lige nord. Tina, nu går du så mig op i mode. Ja, Og så rendte du rundt i det mest forfærdelige tøj, du kunne finde herinde. undskyld.
Hvad Men fanden jeg har i vil det du mindste derind? ikke svenske hår. Altså, Ja, det kan du da sagtens sige, du har hjelm på. Så du hattehår, det er endnu værre. Ja, det var. Hjelmhår. Hvad er det for en igen, Jeg du tabte har? en tidligere dag, hvor jeg kunne se den sidste dø til bleeding. Nej, lol, hvor nederen. Feels bad, Jeg helt har en sikkert. military backpack, hvis nogen mangler. Det gør Tina. Tina, den der taske der, den er alt for lille. Så kom lige her. Task. Den ligger der. Der. Her. Taske i hjørnet. Thank you. Og det er bare lige... Eller nord her. Ja, Bob han fører troppen. Godt for den der sove væk, ikke? Det er fordi, der var han løber. Der er ingen vind. Jeg tror, han er medvind lige der hvor han løber. Han løber en dag bare tær, mand. Jamen, det er lige meget, hvis du er medvind. Ja. Og nu løber han lidt skråt, så nu tror jeg, han løber mod vinden. Nu overhaler jeg. Han er vel indianer. Bare til. Lækkert. Jeg vidste, at vi bare pillede alle 5 på række. Lille en hunting rifle. Nu vil lave flying field. Nu er 29. Jeg knokler for vildt resten af en PET-hemmelighed. Har du åbent stream? Jamen, jeg gør det lige nu, nemlig. Sige, vi har vind. Ja. Ja. Der er noget herovre. Ja, der er noget vest. Døren, de er åbent. Er de åbne? Ja. Hey! Men er der ikke, der er sådan et hus noget herovre, er det ikke det? Er ikke der ligger der bagved? Og så vi komme derover. Jeg ved ikke om der er noget ude. Hvordan kunne jeg gå fra at løbe så meget forrest, og løbe så meget bag? Den er blevet Ja, fundet. det, det er fordi, det er, nu er det mig, der løber, hvor der ingen vind er. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er ikke også, eller hvad? Hvem er det, der råber, der kommer om Jeg har bil? noget tungt mellem benene. Nå. Der er en eller anden, der snakker mega lavt. Han er ved at finde ud af den nu. Okay. Det er noget net at blive deltaget. Det er lækkert. Jeg er mega tech freak, tak for de 100 kroner igen. Det er fuck nice. Du er jo genial, mand! Hvad er det, der snakker i baggrunden? Fisker. Ja, undskyld, jamen, fordi jeg ser den der. Dans. Det er det der, ikke? Ej, hvad er det sådan her? Shit. Det er en, der har deltaget med 29. Ja, jeg kan I forbandet hurtigt. Har jeg altid løbet? Nej, det var sgu lige en kæfler der til mig. Det var sgu da rart. Kæft, det var godt. Hvor er der skos? Inde i bilen. Der er en sæbekassevogn herovre. Jeg kører en bil. Ja. Nordøst. Jeg tror, den er lige bag her. Er den ikke det? Kommer herned. Okay, safety. En anden. Tredje. Der er også en grøn bil derovre, vi kan køre i. Jeg prøver lige at se, om, Jeg holder om en den er lootet. deromme bagved. Har du også en pick-up? Om i haven deromme. Ja. Den herovre var ikke lootet. Au, der er en her. Hvor? Ind i huset. Der var en i huset. Jeg ved ikke, om der er flere her. Det går. Det går hus. Nej, her. Jeg sagde. Hvor hen? Han er inde i huset. En død. En mere. Der er en mere derinde. Til højre ind i huset. Til højre. Emil, pas på. Død, han er død. Nice. Nice. Good shit, boys. De har keys, de har begge to biler. Der holder Ja, jeg har også lige taget over fra sæbekassevognen herovre. Han havde Ja, en lem. der holder sgu både en jeep og en politibil herovre. Jeg har fået keys, det er skide godt. Jeg tænker, vi tager jeepen, hvis den er okay. Jeg har også keys, og jeg har også... Er der plads til 5 i alle sammen, eller? Ja, det er der. Jeepen har 71 benzin og 96, så Er der en, der har en benzinbag, eller hvad? Kør den, jeg skal ikke køre. Jeg har en benzindom. Jeg skal ikke køre den, jeg siger det bare. Hvem? Hvem vil være vores driver? Benji, jeg synes AK er lort. Har du? Jeg rammer af helvede til med den. Ej, AK, det er OP.
kører vi. Ja, det er nogen, der har bildet nogen ind. Det virker altså, hvis Hvad det tager begynder at vi? skyde Politibil eller jeep? Eller 2 biler? Hvem kører? Jeg har en nøgle. med- Jeg gider ikke Ja, køre. du kan, jeg kommer til at tage en knife, så godt. Har alle hurtigknipsko? Vi vandt Dick. Pis. Så er det. Fuck it. Hvem kører? Hvem mangler nøgle? Mikro, hvor er du hen? Jeg har nøgle. Jeg har Kører jeg det skal hele, ikke køre. eller hvad? Det skal jeg da ikke. Emil her. Nej, jeg skal ikke køre. Jeg har lavet. Så er jeg det, mand. Så gør jeg ikke mere. Ja, tak. Ja, så kan du fandme heller ikke skyde nogen. Det er faktisk pisse godt. Men jeg tager min egen bil. Fuck it, jeg tager min egen. Så kan vi lige skal 2 år, ja. Ja, det er en bil. Helt andet hvor i den. Kun 4. Give it to me. Ej, jeg hopper over i den. Kun 4, når vi er 3. Skal vi ikke køre på den store bil? Hvad fanden er det for et navn, du har? Det er Black Cock. What the fuck? Kreativt. Sådan noget, man skriver, når man er 12 år. Eller? Chris, hvorfor fuck er kører du så ellers pænt, lav, ikke? mand? Jeg kører ellers pænt. Wow! Hold lige skru lidt. Jeg skal over til- Præst, prøv lige at sige noget. Nå, mig? Ja. Ja. Præst. Føler du stoler meget på dit hold? Selvfølgelig gør det det. Selvfølgelig gør det det. De der pisse gode alle sammen. Især Tinder. Nej. Jeg kan ikke forstå, hvorfor der ikke står 5 kills ved inde endnu. Jeg føler, at de er rigtig tough for til det. Fint nok. For satan. Det går godt, det her. Ja, ja. Stille og roligt. Hvad er det der så langt bagud? Skal vi ikke lige se, om der er noget loot her? Der var nogen her. Har alle skud og Det var medkits og hele Ja, den ja. lortet. Nej, jeg kunne faktisk godt bruge en Lemmy, hvis vi nu har den. Jeg kan lave en, tror jeg. Ja, tak. Tina, når du løber forbi nogle trøjer og noget, så skal du samle dem op, så skal du shredde dem. Jeg har en... Hvad så Ja, du? ja, det gør jeg også. Nogen, der har duct Super. tape. Og laver bandager, så du ikke kun render rundt med 4 Ja, bandager. duct tape. Yes. Okay, så vi skal lige over til de andre så. Du kører lige over til de andre, Bub. Super duper. Nej. Hvad sker der? Nu kører vi. Ja, tak. Du siger, at du kører lige derover, så gør jeg bare. Nå, ja, jamen, så vi ses. I kan overveje at gå ud eller popcorn til det her. Ja. Det er også skide underholdende. Nå, hvad mener du? Hvem var det, der havde duct tape? Det er mig. Ja, så bare lige give det til Bob. Bob, du tager lige... Du skal undre, hvad jeg har AK-skud. Jeg har sådan 150 af AK. Også, jeg har AK-skud. Jeg kan lave, hvis der er mere nok til, kan jeg lave flere. Jeg tror, at hele den her by, den er kraftet med lootet, med. Har du Jeg brug finder for kun noget? trøjer. Nej, jeg har ikke nogen AK, så jeg Nogen, bruger der har duct tape, så kan jeg lave en mere ting. Nej, jeg har ikke duct tape. sådan noget. Hvad har AK-skud? Ja, jeg tager det bare. Skide godt. Så har vi 330 af det. Ja, det er Jeg har ikke det. nogen AK. Kan du sige, så kan jeg lave en laminat. Har du en med? Ja, skide godt. Den ligger herude. Ja. Og det så jeg laver det ikke. Hun er folk. Nå, det var godt. Fake loot. Skal bare hjørne. Yes. Kan det gå på den her bil? Benji! Tak for follow, man. Dota Waka. Velkommen til her. Jeg tager Du skal da med til noget follower games i dag. Hvem vil køre? Kører du bare. Jeg vil ikke køre. Og kæft, jeg gider ikke rette ind i de flere huse nu. Det er ikke en skid her. Nå ja, eventuelt. Lad mig lige køre ned her. Oh. Yo! Vel. Shit! Det var all det ramte på dit hus, bro. Det er jo en... Godt, What? jeg var inde. Det ramte dig lige på huset, mand. Ja. Fuck, hvor Op ind. så inde. Fuck er droppet hen. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, den er lige i kanten her lige garanteret. Jeg tror, jeg blev i huset der, tænkte jeg. Det er langt, ikke?
Venti, tak for follow. Det er top 30. Det er for nice. Hvad er I med? Ja, vi er bagved. Ja, vi kommer lige. Jo. På space. Det vidste jeg godt. Så lige for space her. Det er også space, det der. Nej, drift. Der er en bil her til venstre for os. Jeg kan skyde. Det skal vi hen og kigge på. Bil til venstre for mig. Ja, det er derovre, lige præcis derovre, hvor I kører. Ah, der. Which jeg er efter? Det er ikke. I Fælleskoven. Nej, Skov. de er lige her. De er lige her. Nej, det gider jeg. Vi kører ind her. Til venstre her. Der er en, der er stedet ud. 2. Ja, de er stedet ud. Hop ud her ved stenen, hop ud her ved stenen, hop ud her ved stenen. Ah, min bil er fucking slidt. Der er ramt. Der er en, der skyder her et eller andet sted. Der er såret. Jeg har hjælp her til dig. What? Var han ikke lige her? Jeg skal smide den. Hvorfor ikke smide den? Jo, der. Der Var du med? Jeg har med. Var ham, der fik, Jo, en, det er der en, fik går om bagved, venden der. går om bagved. Det er ikke overhovedet nogen. Men der er en, der gik om bagved der. Der er en om bag husene. Der er en, der skyder Et eller efter andet mig, der sted. rammer mig ihjel. Der er en her i nærheden, der står med at løbe lige. Et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor. Han bare efterladt sin mate, eller hvad? Ja, der er en anden, der er herovre et eller andet sted. Jeg synes bare, der var en, der rendte væk. Der er en, der hoppede ud. Der var en, der skød mig. Da han maten kørte væk, var der en, der skød Jeg mig. ved ikke, hvor fanden løb ud henne. Det var mig. Satan. Skal vi komme tilbage i bilerne, eller hvad? Jeg tænker, Der er nogen, der mangler med, ikke? jeg kører lige nu. Okay, det er godt. Men der er stadig en bil her. Der er nogen, der mangler lam i. Der er nøgler og benzin i den her bil næsten. Kronens. En gang med AK. Jeg har en AK. Jeg bruger den bare ikke så tit. Jeg vil helst undgå at bruge den, fordi jeg rammer af helvede til med den. Og der er 2 benzin her. Skal vi ikke bare... Der er en benzin på mig lige. Nå, det var jeres, eller hvad? Ja, det var Hvor vores. fuck blev ham der af? Jeg fatter ikke. Sådan der. Jeg synes, der var en. Han gik herover bag den her fucking skraldespand her. Og så stod her. Det er jeg er enig, jeg så ham. Jeg ved ikke, hvad fanden, jeg tror, der var, jeg ved det ikke. Der var en der, fordi han skød hjælp af mig. Efter ham, der var kørt. Så der er en her et eller andet sted. Jeg tror, han er stukket af. Så der kom 5 mennesker løbende. Jamen, så lad os gøre det. Jamen, jeg Nå, det er tødt. Det er aimline for satan. Velkommen til her. Men jeg kan godt lide at sidde i bilen. Lige med effekten. Jeg forstår ikke, hvor han Jeg forstår, jeg har ikke ramt ham 3 Han gange. tog sådan 3 skud eller sådan noget. Jeg ramte ham også. Men han er evig liv. Han er sådan en af dem. Han kan bare stikke af med sin ben. Det er dårligt. Han skrev bare, hvad han skud. Det er sige det. Jeg skal syde igen for at komme til safe zone. Ja, vi skal syde her. Ja, ja. Kan vi lige tænde dig til Kører fuldstændig? her uden at fuldstændig vælte hele lortet. Jeg har masser af medicin. Ja, jeg har 3. Jeg har 3 sammen. Hvis der er, så kan vi bare skifte. Wow! Ej, nu kører vi ordentligt på. Hov, der var sidevind af helvede til her. Det er jo pisse irriterende. Hvad er det at komme på vand af? Jeg må have ikke kørt på podcast. Ikke før det var Bare lige. Jeg er safe nu. Vi tager... Der er ikke noget loot her. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tænker bare, der skal jo ikke stille til position et eller andet sted. Jeg ved ikke. Vi kan også bare køre rundt i bilerne, hvis vi ender med det. Vi har masser af benzin. Det passer ikke meget. Jeg finder mig om, jeg kan sgu lige vende noget på. Altså, jeg har... Ej, jeg har faktisk ikke. Nej, ikke det er faktisk ikke. Wow! Det kan vi spille med godt at nævne med, om det er døde. Jeg elsker at skyde. Hov, bagved! Hop ud, hop ud! Der er den bil! Efter den bil! Ind i en. Fuck, du har været. Kom. Du Er de hoppet ud? Er de hoppet ud?
Vent mig for helvede. Jeg er på bakken, jeg er på bakken. Bakken, de er ikke en skid på bakken. Der er nogen hernede i byen. De hører skyde med nogle andre, ja. Jeg skal min næve her. Ja, nu kommer røgen på. Hvor fanden kørte de hen? Efter den bil. Vi bliver ved med at fucking flygte, mand. Der er Hov, herovre. For helvede, hvorfor kører I efter mig? De er her. Ja, kom. For satan, der står en ved det træ her. Ja, Klar, hop ud her. Der er ramt. Ja, jeg også. Hold hus. Politibil, der brænder. Er de inde i huset? Lad os på. Tror jeg. Granat. Er der flere? Der er speed af dog. Ja, der er en til. Hvorhen? Der. Er der flere? Jeg bliver skudt. Hvor? Jo, over i baggrunden. Han er ramt. Han død. Godt, fuck det. Fik du en der? Ja. To med kill, mand. Det må have været dem, ikke? Jo, det tror jeg, tænker jeg. Det var dem, tror jeg. Jeg blev da ramt hårdt. Jeg skal have noget lemme snart. Jeg har Jeg må lave være en med. til dig. Har du kan lave en, ja. Hvis du har noget... Vi har været her før. Der er en hjælp. Hvad fanden? Der. Nej, ni. Hvis du kan lave en lemme, så det kunne være rigtig Der er lige dejligt. mig åbner. Jeg kan ikke gøre det først. Kina er inde i. Ina, skal du, hvorfor har du ikke nogen hjelm? Du er fandme bare. Ja, han gik amok, ham der. Vil du ikke have i? Ja, okay. Så han gik fucking amok. Hvorfor lader den ikke? Kan jeg det der? Gassen inden, der jeg nu gør den ikke. Det er jo godt. Du har lavet mig. Hurtigt, ja, hurtigt. Nogen der har duct tape. Yes. Nå, okay. Nogen der har duct tape. Skunken.dk. Tak for follow. Tøt. Tak for follow, man. Der kører en bil hernede. Der var vi var. Der kører en bil lige hernede. Og de er kørt væk. Du kører en bil. Ja. Den kører op til højre. Den er væk. Den kører, det var en jeep. Vi skal til safe zone, vi skal til vest. Jeg vil lige at refuel dig. Vi skal, hvad skal vi? Vi skal bare vest, ikke? Skal møg vest. Jeg skal over Jeg den har lyst til at tage den tilbage. Da du smed dit dyreste ej ud. What the fuck? Shit, man. Shit! Nej. Oh my god. Fuck. Jeg så bare min last five, mand. Det er noget at hoppe ud. Jeg er 20 HP igen dengang. Bagved. Kom nu ind, Mina. Kom nu ind for helvede. Kom nu ind, Åh. Mina. Ja, du skal holde stille. Kør. Over i safe zone. Fuck, at de skyder, fordi de skal over i safe zone også. Det var 26. Kan jeg bare køre helt over i safe zone? For de bliver pushet herover. Det var ikke mig, der kørte bil. Jeg vidste ikke, der gik nedad der. Kan vi ikke holde de træer derovre? Lige pludselig så flyver du bare, og så er du på. Det sker der. Nå, lad os holde her. Hvad? Jeg vil ikke lave et oddshot. Jeg tror, jeg går bare ind i laver et highlight af det bagefter streamen.
Det Ja. jeg kunne bare høre den eksploderede. Mad Driver, de skulle have lige... De kan alligevel ikke ramme mig. Jeg har ikke Lemmy, så jeg fuck. Hvem er det, der ikke har en Lemmy? Mig. Hvem er mig? Mimilovic. Jeg er her. Jeg var med. Skal lige Jeg ser nogen løb. Hvorhenne? Thank you. Øst, sydøst. Nej, det er bare en blomst. Det var bare en blomst. Nu må jeg tage det der. Og det kan du misforstå, blomst. Der er de der... Fuck, der er en skraldespand herovre. Der kommer en Fuck. politibil helt over på den anden side. Der er jo spike. Ja, det er jo dem, der var efter os. Kan du se dem? Ja, jeg står og kigger på det. Vi er safe zone nok, tror jeg. De er sådan halv på vej over. Og de kommer ned fra nordøst. Ja. Hey, top 10, det var nice. Vi er tæt på det. Bare lad os køre, så har bilerne. Og så Det lægger er de så godt som en ny fedt albino-dreng. Hvem har ikke nøgler? De skal ikke se, om vi først. Gassen indhenter os nu. Vi er pushet her. Nord. Vi burde da være safe zone her. Nå, ind i bilen, ikke? Jeg tror, det er safe zone. Rykker bare Det er lidt længere op, lidt længere op her. Vi er safe zone. Men hold de træer, der er lige heroppe. Lige her. Hvor er den store ting? Her. Fuck, hold det. Jeg kan ikke se dem, men det kan jeg ikke. Ja, de har været. Nej, de kører længere nord, de kører meget længere nord. Der er 130 derovre. Jeg så en bil køre derovre. Ja, det er den politibil der. Nord, direkte nord, eller hvad? Nå, nu skal vi helt øst. Drenge. Helvede, mand. Hvor går der her? Nå, er du nødt til at lade mig køre? Fuck, 20 HP igen. Jeg healer. Jeg ramte 2 gange. Tilbage heal. De kommer en del. Ja, de pusher. Åh, shit. Ja, det er jo helt nede. Jeg er ved at dø. Jeg er sindssygt low. Jeg er 21 HP. Tak fordi den, de der lader dem skyde, så kan de andre skyde på dem. Jeg er ved at medic op. De skyder lige fremme. I det headshot. Tilbage. Hvor kan han ramme mig her? Fuck, jeg har ikke flere hjelm. Jeg er bange. Jeg har en hjelm i overskud. Ja, jeg fik ham. Nice. Fuck, hvor nice det der. Mit liv. Det kan jeg ikke lige nu. Sidste. Kan du? Jeg er sammen. Fik jeg lige begge? Jeg fik lige... Du er Sådan, mand. Det var dobbelt headshot. Nej. Ja. Fuck, det så galt ud. Skal jeg bruge noget medic, mand? Du kan ikke tage den fucking hjelm, mand. Nej, de har meget loot hernede. Det er helt vildt. Men vi skal hurtigt afsted, fordi at... Ja. Jeg skal bare lige have helt op. Ja, sådan er det også. Fuck, det var nice det der. Jeg tror virkelig, du redde vores røv. Lemmy. Jeg er lidt ødelagt med lige meget. De havde sindssygt dem der, det er helt vildt. Jeg skal have noget hjelm. Færdig hos dig. Der er hjelm herovre. Ja, jeg har taget her. Hvor mange er vi tilbage, jeg spørger bare? 3, tror jeg. Ja, vi er 3 tilbage. Nej, 10 minutter. Kom, vi skal komme videre. Vi skal tage Så det. vi skal videre, ja. Dø med gas. Vi skal helt fuldstændig øst. Nå, der holder en bil her. Nice, det der. Vent. Fuck, det er godt spillet af. Den droppede der. Det var Priest, der... Og lige redde røven der. Hvem tjekker? Jeg tjekker.
Det ved jeg ikke. Nej, der er ikke noget. Kom, gå ind. Ja. Fuck er de? Det ved jeg ikke, men jeg tror, hvis vi går herned. Jo, de er oppe på bakken deroppe. Vi holder de træer hernede, så er vi i safe zone. Jeg vil kæmpe bilen her. Så tager de træer herover. Gassen rykker sig mod os. Har de synes han ikke rifle? Gassen rammer os. Gassen rammer os. Rammer den her? Ja. Hop ind. Den. Vi skal sydvest. Vi skal helt sydvest på, drenge. Sydvest. De skal flytte os. Hvis vi kører sydvest nu, så er det os, der har safe zone. Ja, altså. Lad være med at pushe. Over mod de træer herovre. Ikke? Jeg tror, vi skal op ad igen. Her. Skal vi holde her? Jeg tror, vi kan holde helt heroppe. Skal vi ikke holde lige her? Vi kan godt prøve. Jeg er satme ikke sikker på det. Hvor Hvor fandme det er for langt, det her. Det er over. Er det en, der har noget duct tape? Ja. Jeg bare så vil jeg gerne have en ekstra. Nej, jeg skal bruge den her, sgu for mange skud. Godt, men jeg er bange for at blive skudt. Han ramte lige ved her. Er der nogen, der ikke har medkits? Ja, masse. Jeg har Jeg skal 4. give mig selv helt op. Jeg har 6. Super. Jeg er fandme ikke sikker på, at vi kan være her. Nej, det er jeg overhovedet ikke. Jeg vil gerne bare stå bag et eller andet. Det Ej, er lidt nu. vi er for langt op, eller hvad? Hvis den rykker. Hvis I bliver skadet, så dør I. Wistart, det er fucking nederen. Vil du ikke være med? Det er værd, du kan være med næste gang. Men tror I, vi er mod 5 så? Eller er der 2 teams tilbage? Udover os? Nej, for vi så 3. Jeg så 3 før. Jeg tror ikke, det var 5. Jeg tror, I må... Men måske er det. Jeg kan overhovedet Jeg ikke tror, se jeg- noget på bakken længere. Hvis jeg Kan I ikke har se safe mig? zone, så bare bliv der. Nå, jeg er sgu ikke sikker. Vi er ikke sikre på, at vi har set. Det er mega irriterende, at vi står sådan et sted, hvor vi ikke rigtig ved det. Vi kan se det. Jeg tror, vi er lidt for meget nord, faktisk. Jamen, vi kan altid rykke mod syd. Eller... Jamen, Det er faktisk jeg tror meget også, det var tydeligt. fint. Altså, der ligger ham der med sniperen, han ligger ned deroppe. Jeg er 18 HP, jeg er ikke Død! Jeg ved Fuck, ikke, hvor hvad nice, jeg drenge. siger. Det er 2 døde. Der er 3 døde herovre i hvert fald. Ja, godt. Ja, de er 2 Okay, tilbage. safe zone kommer. Hurtigt, hvis I er low, så kom. Jeg er mega low. Hurtigt. Vi er nødt til at komme over, ellers dør I. Du skal ikke... Fuck! Hop nu ind. Hop nu ind. Kør. I ser mig, der. Men jeg har ingen liv. Jamen, jeg har ingen HP. Du kan ikke holde her, for fanden. Kom ned til det træ, der er hernede. Jeg har ud her. Hop ud her. De står 2 der, kan vi se? I kan godt se dem, ikke? Jo, jeg kan godt se dem. Jeg vil se dem. Hvorfor står de så fucking... Det er ikke dårligt. Jeg ser dem. Jeg ramte ham. Jeg ramte ham. Ramte en 2 gange. 2 gange. Død, I død. Marsken Okay, er vi død, pusher ham Marsken er den død. sidste. Kom nu. Jamen så alle sammen. Han får en ligger ned. Gør han ikke? Ja, vi vandt. Lol. Sådan boys. Nummer 3. Første Windex syner. Sådan, Tina. Du har fået dit første win. Hvordan føles det? Det er nemt. Ja. Kæft, man. Easy. Hvordan skal vi have?
Ja, det er også frisk nu. Hvad siger du? Jeg må ikke... Mega plat. Havde de hunting rifle eller Ja, hvad? ja, det er